Det her, det er min søster, og hun hedder Emma. Og det her, det er min søster, og hun hedder Simone. Og det her, det er min søster, og hun hedder Laura. Og vi er trillinger. Jeg tror, det bliver 3-1. Ja, hvis jeg skal være en topscorer, så tror jeg nok, at det bliver 5-1 til vores hold. Midtbanen, den starter vi ligesom vi plejer med Emma i venstre og Laura i højre og Simone. Simone, læg dig tips. Det er mig. Ja, læg dig, Simone? Læg dig ind midt på, når der er udspark. Det vil højst sandsynligt lande der omkring. Og alle sammen, ikke når vi giver 90%, men giver den 110%. Det fodboldhold, vi går på, det er Røvig IF. Det startede med, at vi skulle op i hallen sammen med vores far og se vores storesøster spille fodbold. Så fandt vi faktisk ud af, at vi gerne ville spille fodbold. Og her den 7. oktober, når vi bliver 15, så har vi gået til det i 7 år. Det, der gør vores fodbold specielt, det er nok, at vi er trillinger, og at vi går på det samme hold. Men man har hinanden bedre på banen, synes jeg. Ja, og så kender man også hinanden meget bedre, og vi spiller også rigtig godt sammen. Det går kæmpe, Emma! Vi har et specielt tegn i fodbold, og det tegn, det bruger vi, når vi skal lave hovedstød. Ja, og ja. Det er ellers bare sådan her, jeg gør til Laura eller Simone, fordi at, så ved de, at jeg er klar til, at hvis den kommer til hovedet. Men det er jo faktisk en hemmelighed. Jeg er jo anfører, og så bestemmer jeg over banen, men jeg vil ikke sige, at jeg er chefen på den måde. Altså, jeg synes jo også meget, at du bestemmer. Det synes jeg altså også. Ja, du er meget negativ. Ja, når det handler om at tabe. Ja. Jeg kan da godt indrømme, at jeg er dårlig taber. Ja. Alle mennesker har jo et eller andet gen i sig, at de er dårlige taber. Alle vil jo gerne vinde, ikke også? Alle vil jo være nummer 1. Kan du også indrømme, at du er chefen? Nej, det synes jeg ikke selv, ja. Ja, det synes jeg. Jeg er jo en anden fører. Okay, jamen du er også chef og dårlig taber. Den tager jeg gerne på min kap, jeg er lidt glad. Super. Enig? Skal vi fandme lige godt i gang her? Ja. De er 7 mand, der stiller op, og de vil også gerne vinde det, de lige fortalte os. Og det skal de ikke have lov til. Så nu går vi ud og giver gas. Vi skal sådan set være glade for, at det er sådan en modstander, vi starter med. Fordi at, det er ikke noget lige at råbe op for det, vi præsterer derinde. Vi falder lidt for meget ned i deres tempo. Ja. Et eller andet 10-0 til os. Yay! Og det er for anden halvleg. Og vi er fucking gode. Prøv lige at se den! Jeg æder mig lige om lidt. Hallo! Du er skæg. Sådan. Ja. Sådan.
Det her det er min søster, hun hedder Emma. Det her det er min søster, hun hedder Simone. Og det her det er min søster, hun hedder Laura. Og vi er trillinger! Nej,